Hej, jeg hedder Jan Øberg og er chef for den transnationale stiftelse for freds- og fremtidsforskning, som man kan se heroppe bag mig, i Lund i Sverige. Og jeg vil gerne sige tak for invitationen til at snakke lidt her om NATO og dets virkning på verden for tid til fred. Og jeg havde jo gerne ville kunne sige, at foredragets titel var Tænk, hvis NATO havde tid til fred. Men jeg skal afstå fra sådan nogle vittigheder og straks kaste mig ud i at sige, at dem, der vil have dokumentation på det, jeg siger, kan gå ind på vores hjemmeside transnational.live, transnational.live, hvor der ligger en 8-9.000 artikler og videoer, som vi har produceret siden 1986. Og det andet er, at for nu at få lidt struktur i det, jeg skal skynde mig at sige på relativt kort tid, så har jeg 4 punkter. Jeg har punktet om, hvad er NATO? Og jeg har punktet om NATO's... Det andet punkt er om NATO, skal vi sige, intellektuel og teoretisk opbygning. Hvad det bygger på. Og det tredje er nogle kommentarer til NATO's rolle i NATO-Ruslands-konflikten, som udspilles i Ukraine. Så ulykkeligt og tragisk, som det nu er. Og det sidste 4. punkt, som jeg håber, jeg får tid til, er lidt om, hvordan vi kunne tænke noget alternativer post-NATO. Men lad mig kaste mig ud i det. NATO er en organisation, som består af 30 medlemsstater, og en medlemsstat skal være europæisk. Og da de efterhånden snart alle sammen er det, så, eller bliver det, så har man også i årenes løb udviklet noget, man kalder partnerlande. Og det er der 42 stykker af. Og det betyder, at NATO er en organisation med 72 stater på alle kontinenter. NATO står for noget i størrelsesordenen 1100 milliarder dollars forbrug. Naturligvis mest USA, fordi USA er verdens største militære konsument, eller de største militære udgifter. Men også, at man kan sige, at NATO's medlemsstater, alt som alt, alt i alt, er 8% af menneskeheden, og organisationen står for 57% af de verdens militære udgifter. Så der er ingen tvivl om, at det er en stærkt overrustet alliance. Den er for øvrigt cirka 12 gange større i termer af militære udgifter end Ruslands militære udgifter. Til sammenligning kan man sige, når jeg siger, at den bruger 1100 milliarder dollar på oprustningen hvert år, så er det værd at sige, at hele FN's fredsbevarelsesorganisation, altså de blå hjelme, som er ude og hjælper til i konflikter osv., de har ungefær 7 milliarder dollar. Altså 1100 versus 7. Traktaten, er, som NATO bygger på, er stort set en kopi af FN's charter. Og der står, at konflikter skal henføres til FN's Sikkerhedsråd, og at det er vigtigt at følge det, som er artikel 1 i FN's erklæring, at fred skal skabes med fredelige midler. Det er NATO's oprindelige commitment. Og derfor kan man roligt sige, at NATO, det er NATO, der findes i dag, over 70 år senere, er et NATO, der hver eneste dag 24/7 forbryder sig imod sin egen traktat. Og begyndte med det i specielt høj grad ved bombningen af Jugoslavien, som ikke har noget med traktaten at gøre, ligger helt udenfor. Fordi traktaten er, udover at være en kopi, kan man sige, af FN, så er den hovedparagraf nummer 5 den, der siger, at man skal komme hinanden til hjælp. Altså hvis et medlem angribes af et andet medlem eller af nogen udefra, så skal de andre stille op og komme det til hjælp. Det er en rent defensiv tankegang, som jeg tror, de fleste, der lytter til det her, ser det her, og jeg selv vil kun skrive under på, er en god idé, eller kan være en god idé. Oprindeligt, men sådan er det ikke i dag. Det er vigtigt også at sige, at i 1990, da den kolde krig faldt sammen,
i den forstand, at Sovjetunionen brød sammen, og dermed dens pagt, Warszawa-pakten, brød sammen, så faldt eksistensberettigelsen for NATO væk. Eksistensberettigelsen har altid været i NATO's egen selvforståelse, at vi er her, fordi der er noget, der hedder Sovjetunionen og Warszawa-pakten. Og det ved jeg lidt om, fordi jeg interviewede i forbindelse med min doktorafhandling i sidste 70'erne, så interviewede jeg folk i NATO, og der alle sagde det samme. Vi er her, fordi der findes en Sovjetunion og en Warszawa-pakt, som vi mener er en potentiel fare imod os, men vi vil fred. Og det betyder, at man kan spørge sig selv om i dag, hvad er NATO derfor? Hvad er det, NATO skal gøre? Det skal jeg forklare senere. Det er blevet sådan, at NATOs eksistensberettigelse i dag er militarisme og en udvidelse af sig selv og sine funktioner. Altså en vertikal udvidelse til op til 72 lande. Men også 10 nye stater, der tidligere var Warszawa-pagt-medlemmer, er nu medlemmer af NATO. Og en fordybelse også af de funktioner, man skal kunne. Der er næsten ikke noget, NATO ikke skal kunne. Det handler ikke kun om krig, det handler også om miljø og flygtning og alt muligt andet. Så det korte og lange er, ekspansionen vertikalt og horisontalt er blevet dets eksistensberettigelse. Derimod ikke en fornyelse af alliancen. Min egen holdning er, at NATO burde være nedlagt i 1990. Og så skulle vi have skabt det, som Gorbachev, den sidste sovjetiske præsident, foreslog, og vel nok moderne tids vigtigste statsmand, at han foreslog et slags europæisk hus, et europæisk FN, et sted, hvor alle Europa, også Sovjetunionen / Rusland, ville sidde sammen og tale om sine problemer og løse sine konflikter på en fredelig måde. Det var ikke NATO's interesse, specielt ikke USA's interesse. Og til det skal også lægges, at selvom man altså har 12 gange større militære udgifter end NATO, end Rusland, så har man sat sig for et gigantisk yderligere oprustning efter Ruslands invasion af Ukraine. Og man har hele tiden, eller i mange år, haft målsætning om 2% af bruttonationalproduktet. Også Danmark skal op på det, og medlemsstaterne har forpligtet sig til. Og det er en fuldstændig galimatias målsætning. Fordi hvad et land eller en alliance skal bruge på at forsvare sig, afhænger af, at man gør en seriøs trusselsanalyse. Civile og militære trusler. Og så beslutter man, hvad har vi af penge til det i forhold til andre budgetter og formål, vi skal bruge vores statslige penge på. Men at fast sige, binde militære udgifter til, om økonomien går op eller ned, det vil sige, altså hvis man pludselig fik en meget større, en god gang i hjulene, så skal der også oprustes mere. Altså man binder militærudgifterne til den økonomiske udvikling i et land. Det har ikke noget med noget seriøst at gøre. Det er typisk vestligt degenereret tegn på, at alting gøres op i penge. Men der er ingen, hverken journalister eller politikere, der gentager det her mål igen og igen, som nogensinde har sat sig ned og sagt, hvad er det egentlig for noget røv, vi siger. Det er ikke sådan, at et militærbudget skal fastsættes under nogen omstændigheder. Man kan ikke argumentere for det intellektuelt eller moralsk, men sådan er det, fordi på den måde så garanterer man, at NATO altid har penge nok. I hvert fald indtil den vestlige økonomi går rabundus. Så det er i grove træk, hvad jeg synes, man skal have sagt. Man skal have sagt en ting til om NATO, men det hører mere under afsnittet om Ukraine. Det er, at Gorbachev blev lovet, at der ikke ville være nogen yderligere ekspansion af NATO, når Østtyskland, på det tidspunkt var de to Tyskland, jo Øst- og Vesttyskland, to lande, når Østtyskland var blevet et med Vesttyskland, eller Tyskland var blevet en stat i NATO, så ville man, lovede man ikke, at, som det blev udtrykt af James Baker, den daværende amerikanske udenrigsminister, så ville man ikke udvide eller ekspandere NATO så meget som en tomme yderligere øst på. Alt dette har vi forbudt os imod, og alt dette er noget, vi ikke må tale om i dag, og derfor skal vi tale om det. Punkt 2. Den intellektuelle fundats for NATO er følgende. Man laver trusselsbilleder gennem postulater. Man laver ikke en analyse af, hvad der truer.
I de seneste dokumenter fra NATO på deres hjemmeside, så står der, at Kina er, og de bruger ikke ordet trussel, de bruger den udfordring, fordi Kina har andre værdier og andre interesser, end vi har. At det er for det første jo, det er for det første rigtigt rent empirisk, men det giver jo ikke nogen anledning, at nogen har nogle andre holdninger til os, end vi har, eller andre holdninger, end vi har, er jo ikke nogen argumentation, er jo ikke et argument for, at det er udgør en trussel, eller en udfordring, vi må se på. Disse ting med Rusland, altså i årevis har medier, som jo er helt uniforme i dag, uniformerede kan man næsten sige i dag, har jo fortalt jer og mig i årtier, at Rusland var en enorm trussel, og vi var nødt til at opruste. Hvad vi ikke har fået at vide var, at NATO altså er 12 gange større end Rusland militære termer, og kun en sindssyg person eller en suicidal person i Moskva ville finde på at angribe med det styrkeforhold ville finde på at angribe et NATO-land. Ukraine er en anden historie, men i NATO-land, der ville man få rapper over fingrene. Og det er meget sjovt, at tidligere statsminister Anders Fogh Rasmussen har sagt, jeg plejer ikke at citere ham, men her er han værd at citere. Han sagde til TV2 for ungefær et års tid siden, jamen altså, Putin ved jo godt, at NATO bruger om 10 gange mere på oprustningen, end han gør, og at vi kan slå ham til plukfisk. Det stred ret meget mod, hvad medier og politikere har fortalt os i årtier, at Rusland er en stor trussel mod Vest, og det er derfor, vi behøver at have denne oprustning, dette oprustningsniveau og denne stærke alliance. Det andet er, at man bygger på afskrækkelse. Først er altså, at man postulerer fjender, som man skal gardere sig imod, og hvem som helst kan jo opfinde en fjende, fordi man er nødt til at have fjender, hvis man skal fortsætte oprustningen i det militære, industrielle, medie, akademiske kompleks, MIMAK. Så man er nødt til at konstruere fjender, som kan legitimere, at man trækker skattepenge ud af folk og siger, at de skal gå til det her. Formål som nye våben og F-35 og så videre. Hvis der ikke var nogen fjender, så kunne man jo ikke argumentere for det. Det andet er, at NATO bygger på afskrækkelsesteori. Afskrækkelse betyder, at jeg kan banke dig sønder og sammen, hvis du gør noget, jeg ikke kan lide, eller du lader være med at gøre det, jeg ikke kan lide. Altså, jeg kan true dig på dit eget territorium, langt rækkende med mine offensive våben. Det er ikke sådan, at jeg afskrækker dig defensivt ved, at du kan komme til min mur, eller mit grænseområde, og mit forsvar fungerer først i det øjeblik, du går over grænsen. Afskrækkelse betyder, at jeg på lang afstand kan true dig, er en trussel mod dig, hvis du gør noget, jeg ikke ønsker, at du skal gøre. Det vil altid med den anden sides øjne blive set som truende. NATO's argument er, at vi har langtrækkende kapacitet, men vi har ingen ufredelige intentioner. Og det er så spørgsmålet, om Rusland og andre vil tro på den forklaring. Men hvis man i stedet var en defensiv alliance, så ville man ikke have det problem med at forklare sig. Et tredje er, at man altid har haft tanken om, og det havde man i den gamle NATO-Varsava-pakten-situation, der havde man ideen om, at det var vigtigt med balance. I dag er der ingen balance. Man mente, at det var fredsbevarende, at parterne havde sådan cirka lige meget. Den gamle Warszawa-pakt havde sådan omkring 60-70% af NATO's militære udgifter på det tidspunkt, og var altså, skal vi sige, en rimelig stærk modpart. I dag er Rusland en militær dværg i forhold til NATO. Og det ved de godt, og det er det, der ligger i Anders Fogh Rasmussens kommentar. Det, der er vigtigt at sige, er også, at man er gået uden for sit mandat. For det første er det langt uden for mandatet, at man har 42 lande uden for Europa, som er partner. Og det andet er, at med bombningen af Jugoslavien i 99, så gik man helt uden for sin egen traktat og mente, at det kunne man godt tillade sig, fordi det havde jo det gode formål at stoppe serbernes eller Milosevic's, præsident Milosevic's, etniske rensning i Kosovo. Præsident Clinton sagde på det tidspunkt, at Europa havde fået en ny Hitler. Og
Og når man først har fået en Hitler, så kan man jo legitimere, at vi har et NATO, der skal stoppe denne Hitler. Derfor bombede man jo i, jeg tror det var 72 dage, i Kosovo og Serbien i 1999. Det var den første out of alliance engagement, som fuldstændig strider imod NATO's egen traktat. Det samme gælder Libyen, som blev bombet sønder og sammen langt længere og langt uden for FN's mandat på et tidspunkt, hvor Anders Fogh Rasmussen var generalsekretær for NATO. For det tredje skal jeg nu vende mig lidt til Ukraine, for tiden går jo. Ukraine er, som jeg ser det, en krig. Alle ser på den som en krig. Og hvad vi aldrig gør, er at se på, hvad er årsagerne? Hvad er det, der ligger under? Hvad er den underliggende konflikter, som gør, at der bliver krig i Ukraine? Det er altså helt som en læge, der en patienten kommer ind og siger, jeg har ondt. Og hvis en god læge, så spørger han eller hun jo selvfølgelig, hvordan er smerten, og hvornår kom den, og alt det der. Men så begynder lægen med sin kundskab at sige, så kommer det nok fra det og det organ. Der er en underliggende årsag. Den underliggende årsag, den blæser man på i Vestverden, fordi den underliggende årsag er NATO's ekspansion. Og det kan man jo ikke sige, fordi vi har jo generalsekretær Jens Stoltenbergs ord for, at NATO er ikke en deltager i konflikten i Ukraine. Han siger så på samme pressekonference, at hvis Rusland vinder, så har vi tabt. Så det er svært at vide, hvad det egentlig er, han mener, men intellektuelle niveau er ikke så højt. Det korte og lange er, at samtlige russiske præsidenter, tonsvis af vestlige eksperter, også høje som Kissinger, den nuværende CIA-chef William Burns, som for mange år siden var amerikansk ambassadør i Moskva, den sidste amerikanske ambassadør Matlock, og mange, mange andre, George Kennan, arkitekten bag det, vi kaldte den kolde krig i sin tid. Disse mennesker har alle sagt, udvid ikke NATO. Men gør I det alligevel, nu omskrev jeg det en lille smule, gør I det alligevel, så er der et sted, I aldrig kan få NATO ind, og det er Ukraine. Det ligger for nært, det ligger for historisk sammenknyttet med Rusland, og Rusland vil ikke have NATO-landets missilsystemer stående så tæt på Moskva, som de ville komme til, hvis de står i Ukraine. Men NATO er blevet en autistisk enhed, kan man sige. Der er ikke nogen, der har lyttet. Så derfor er der i mine øjne en forklaring på, at Putin, Rusland, er gået ind i Ukraine. Men at forklare er ikke det samme som at forsvare. Og det vil jeg gerne have sagt meget klart. Den 25. februar 2022, skrev jeg, at dette var folkeretsstridigt og uetisk. Så jeg har ingen som helst sympati for den måde at gøre det på, men at der er en årsag til, at Putin, der i årevis kunne have invaderet det her, ikke har gjort det. Han har ønsket at være en del af Europa. Han har ønsket med en række forslag, helt tilbage til 2007, da han talte på München Sikkerhedskonferencen, såkaldte Sikkerhedskonference, Høgekonference. Han sagde, hvad er der blevet af jeres løfter til Gorbachev? I må ikke fortsætte denne udvidelse, og man har bare kørt videre med denne udvidelse. Og jeg kan som da godt se, at Rusland har ikke noget stort problem med, at lad os sige, Montenegro eller Kroatien bliver medlemmer af det. Men de har et enormt problem. Eller rettere, vil ikke acceptere, at Ukraine skal være det. Det kan man så forstå eller ikke forstå. Men der var ingen grund til at forsøge at få Ukraine ind, og det har NATO forsøgt på, siden Ukraine blev selvstændigt i begyndelsen af 90'erne. Der er ingen grund til at forsøge at få det ind, fordi Ukraine er ikke strategisk vigtig for Vestverden. Det er ikke vigtigt. Det er en måde at sige, at vi skal vise, at vi kan, hvad vi vil, uden at tage hensyn til jer. Det er ikke fordi, det her er et vigtigt land. Og nu spiller vi hele vores europæiske økonomi. Vi militariserer og opruster til vi dør af det. Vi lukker Rusland fuldstændigt ud, kancellerer på alle områder i forhold til Europa, et europæisk land. Og alt det gør vi for et land, der ikke, for det første ikke er demokrati, som vi får at vide, det er, heller ikke er det land, som har opført sig de sidste 8 år siden det amerikansk finansierede og orkestrerede kup.
i Kiev, har ført en borgerkrig mod områderne, befolkningen og russerne nede i den sydøstlige del i Donbas. Med NATO-hjælp, med USA's hjælp. Og en årsag til, at Putin valgte det tidspunkt, han gjorde, var, at amerikanerne indgik en speciel militær aftale med Ukraine sent i 2001. En strategisk samarbejdsaftale. Når vi ved, at amerikanerne indgår en strategisk samarbejdsaftale med Ukraine, så kan man godt forestille sig, hvilke tanker der fødes i Moskva. Så det korte og lange er, der er fejl på begge sider. Men vi kommer aldrig til at få fred i omkring Ukraine-spørgsmålet, hvis vi ikke gør som lægen og ser på, hvad er konflikterne? Hvad var årsagerne til det her skete? Og der er vi nødt til at tale om vores egen rolle i det. NATO's egen rolle. Og det er det, vi ikke må. Og når russerne taler om det, så bliver deres medier lukket af. Fordi vi lever nu i et ekokammer i vestverden. At alt, hvad vi gør, er perfekt. Alt, hvad der er problematisk i verden, er Putins skyld. Når det går rabundus med vores økonomi, når priserne stiger, når pensionerne på et tidspunkt ikke kan betales ud længere osv., og vi har ødelagt hele den økonomiske situation for Europa og europæerne, så kan vi hele tiden sige, at det var Putins skyld. Det er ikke så enkelt. Vestverden har været i gang, ikke Ukraine. Vi taler om Ukraine i NATO. Det, vi skal tale om, det er NATO i Ukraine. Hvad har NATO gjort de sidste 30 år? Lad mig sige om én ting mere. NATO siger altid, at det er meget vigtigt, at man lærer folk selv bestemme, om de vil være medlem af en alliance, eller være neutral, eller hvad de vil. Jeg synes, det er værd at fortælle, at jeg er gået igennem, og det findes der en rapport om på transnational.live, jeg er gået igennem alle opinionsundersøgelser, der er lavet i Ukraine, i øvrigt med amerikanske sociologers hjælp. Af dem fremgår det, at der aldrig har været noget, der bare ligner en majoritet for NATO-medlemskab. Hvad der er sket er, at NATO sagde i 2008, at Ukraine skal blive medlem af NATO. Og det andet er, at Poroshenko, den tidligere præsident før Zelensky, meddelte til den åbne håb i parlamentet i Kiev, at det skal nu indskrives i Ukraines grundlov, at det skal blive NATO-medlem. Hvad befolkningen, over 60% af befolkningen, sagde i opinionsundersøgelsen, at det vil vi beslutte, hvad vi skal, det skal vi beslutte ved en folkeafstemning. Den folkeafstemning har man aldrig fået. Så det er fuldstændig notorisk, empirisk løgn, når man siger, at Ukraines folk har ønsket NATO-medlemskab. Det gør de sikkert nu, hvor de er blevet invaderet og kæmper for deres overlevelse. Men inden da var der ingen undersøgelser, der dokumenterer, bare i nærheden af at dokumentere, at der var en majoritet for det. Man ønskede enten neutralitet, eller man ønskede en samarbejdsaftale med Rusland. Punkt 4. Alternativer. Altså, det grundlæggende her er jo, at man er nødt til at sige, sådan som det går nu, vil det ikke kunne fortsætte. Vi kommer til at militarisere os ihjel, og derfor tror jeg, man kan sige, løsningen på NATO's problem og problemet NATO, det er, at USA går ned, vestverden går ned, vi får en ny verden relativt snart, tror jeg faktisk, der er multipolær, der bygger på samarbejde, hvor Kina er en vigtig aktør, men på ingen måde kommer til at blive en ny imperialist, så dumme er de ikke. De forsøger ikke at sælge deres eget system til andre, de siger simpelthen, kan vi samarbejde med jer om et eller andet, kan vi tjene nogle penge, kan vi lave noget win-win sammen i Afrika og rundt omkring. Det andet er, at når vi engang er kommet på den anden side af det, fordi når Vesten falder ned, så forsvinder NATO også. NATO kan ikke holde sammen, og der er masser af spændinger inden for NATO for øjeblikket, så det er, jeg er ikke helt uden håb. Den her organisation vil æde sig op i sin egen militarisme. Den er som en narkotikamisbruger. Mere våben, mere våben, mere våben, som svarer på alle problemer. Og på et eller andet tidspunkt, så kan vi altså ikke betale regningen for de der våben. Og det er gået så meget ud over civilbefolkningens, jeres og mit liv, og vores økonomi, at der vil blive protester overalt imod den der fortsatte militarisering, bevidstløse militarisering. Så det korte og lange er, vi befinder os, og dansk politik befinder sig i restauranten på Titanic. Vi har bindet sig fuldstændig til USA og NATO, og sort-hvide billeder af Rusland og os selv. Vi skal vinde over Rusland i Ukraine osv., så ødelægger man vores egen fremtid. Jeg har ingen sympati for det. Det er intellektuelt det ringeste udenrigspolitiske situation, Danmark har været i siden 1945.
Og der er ikke mere at sige om det. Jeg har ikke noget positivt at sige om det. Der er ingen analyser, der er ingen alternativer, der er ingen diskussioner om, at vi måske også selv burde have tænkt på nogle ting tidligere. Måske tage kontakt. Der ordet fred er borte. Der er borte fra medier, det er borte fra forskningen, det er borte fra politikken. Der er ikke nogen, der siger ordet fred længere. Så hvad man så kan forestille sig er, at når det hele er brudt sammen, og vi forhåbentlig overlever uden en atomkrig, så vil man være nødt til at tænke på forsvar og fred i termer af sådan noget som fælles sikkerhed, defensivt militær, militær og civile midler, civil forsvar, civil modstand, civil konfliktløsning, et slags europæisk FN, en naturligvis revitalisering og forandring og reformer af FN som system, fordi det er den bedste organisation, vi har. Og for Guds skyld, sig ikke noget ondt om FN, og sig ikke noget ondt om FN's erklæring, for de normer, der ligger der, det er dem, menneskeheden er nødt til at bygge på, og FN's erklæring er det mest gandianske dokument, regeringer nogensinde har skrevet på. Vi er også nødt til at sige, at vi skulle have tænkt på, hvad Gorbachev sagde, fordi Gorbachev ønskede et europæisk hus, og han ønskede civil konfliktløsning. Og at vi vil have konflikter, ja, konflikter er livgivende i en familie, på arbejdspladsen, hvor som helst. Det er vigtigt, fordi konflikter betyder, at vi tester os selv, vi lærer den anden at kende, og vi vil altid som mennesker og samfund og kulturer have forskellige opfattelser af ting og sager. Det vi skal have gjort noget ved, det er volden. Vi skal ikke fjerne konflikter. Det bliver et autoritært samfund. Vi skal gøre noget ved volden. Volden skal bringes ned på alle områder. Den fysiske vold, den økologiske og miljømæssige vold og alt det der. Vold mod kvinder, vold mod andre kulturer. Og det er den totale, det paradigmeskifte. Det er den fuldstændigt enorme verdensordens forandring, der nu er på vej, der kræver, at vi i stedet for konfrontation og oprustning og militarisme og så videre, så siger vi, hvordan kan vi samarbejde? For det er, og det er det sidste, jeg skal sige, hvis vi ikke kan lære at samarbejde, men kun kan bekrige hinanden, så går menneskeheden ikke til at overleve. Fordi vi er nødt til at samarbejde om for eksempel klimaproblemerne, miljøet og så videre. Vi er nødt til at samarbejde om at få hævet de mennesker ud af fattigdom, der stadigvæk er fattige. Vi er nødt til at holde op med at krige, så vi kan få langt færre flygtninge og så videre. Militarismen er i dag den største enkeltstående problemstilling i verden. Og det er den, og det kan I se, fordi man taler ikke om det, når ordet militarisme taler man heller ikke om. NATO er blevet en kirke for denne militarisme. Det, der i dag holder det vestlige samfund sammen, er militarismen og krigen. Her står vi sammen. Her står vi sammen med Ukraine, eller her står vi sammen med hvad ved jeg. Men vi står sammen. Vi har ingen fælles vision om et bedre samfund. Vi har ikke en ny idé om en bedre verden. Vi har ikke noget, der svarer til The Belt and Road Initiative, som Kina har sat i gang. Hvad vi har, og hvad vi står sammen om, og hvad vi vil i fællesskab, det er krigen, oprustningen og mere og mere af den. Det kommer ikke til at overleve. Og derfor vil det være godt, hvis man kunne sige, nu holder vi op med det. Af Ukraine har vi lært, at sådan kan sikkerhedspolitik ikke føres. NATO har haft over 70 år til at skabe fred, og i dag den vigtigste årsag til, at vi har fået en sådan situation i Europa. Det burde give stof til eftertanke for politikere i Danmark og overalt i NATO-landene. Det gør det desværre ikke, og derfor er sammenbruddet nok det mest sandsynlige. Og når vi er brudt sammen, så vil man sætte sig ned og sige, hvad gør vi så? Og der bliver der så også tid og plads til fred. Tak skal I have.